¿Cómo pusieron un hijo? ¿Cómo pusieron eso? ¿Cómo pusieron un hijo? Porque claro, su madre anda de otro lado, no le digo plato hoy. ¿Dónde lo vean? Hvor I bruger at spille ben ind, Misha. Tænk på balancen nu, tænk på balancen. Hold dig tung, fortæl dem i knæene. Sæt dig på et hoved, du får chancen. Det er godt. Misha, kom og se, om du kan vende helt om. Ja, lige præcis. Kom down. Vend op til siden helt om. Jeg sidder derovre. Hold top position. Ja, fejlkontrol, ja. But if it's snake crank, I'm really cranking it. Yeah, it's cool. Because you can also make choke, but it looks like neck crank, you know? But it's really neck crank, you know, it's no neck crank. Hallo, same position sein. Wie soll das kommen bis zum Arbeiten, okay? Lav en høj bro, og så kom ind. Venstre hånd over hans hoved, og så sæt på hans hoved. Venstre hånd over jer, og så sæt på hans hoved. Skal nok komme der. Vend ind af imod ham, Misha. Misha, slip, og så crossface, og så vend ind mod ham. Crossface, og så lad bror vend ind mod ham. Vend ind mod ham. Ja, rigtig godt. Sådan der, den vejer rum. Sådan der. Hold nu. Skal de højre ben om os. Sådan der. Hold dit hoved i vinden nu, der. Og med dine arme til dig. Sådan. Hallo. Hvad er det? Hvad er det?